I salg og marketing handler det ofte om at differentiere sig fra konkurrenterne. Kunderne er nemlig forskellige smag, og det er forskelligt fra kunde til kunde, hvad der er vigtigt. For selvom det vil være dejligt nemt, så kan man ikke sælge alle ting til alle mennesker. På bilmarkedet er der eksempelvis kunder, der foretrækker sexede muskelbiler, mens andre er til rummelig tysk kvalitet. Så segmentering handler altså om at afdække, hvilke forskellige typer kunder, der er på markedet. Selvfølgelig inddelt efter de forskelligheder i demografi, adfærd og behov, der giver mening for dit projekt. For selvfølgelig bør man nok kigge på bare lidt flere segmenteringskriterier, end blot om kunden ønsker et sexet image eller rummelighed, når man eksempelvis skal markedsføre biler. Men på den anden side skal du sørge for kun at fokusere på de vigtigste segmenteringskriterier. Der er nemlig rigeligt af dem. Her er blot nogle få eksempler fra BTC-markedet. Hvis man vælger bare ét kriterium for hver af disse fire hovedformer, og hvert kriterium har bare 6 valgmuligheder, så bliver det til intet mindre end 6x6x6x6 lige med 1296 forskellige segmenter, man skal forholde sig til. Og det er jo ikke muligt i praksis. Derfor bliver man nødt til at fokusere på de vigtigste og mest relevante segmenteringskriterier. Hvis man eksempelvis skulle markedsføre biler, kunne man måske segmentere efter husstandsindkomst og livsstil med 3 valgmuligheder i hver, så man har 3x3 lige med 9 segmenter. Så uden at hypersegmentere til bevidstløshed, har man nu pludselig inddelt markedet i nogle grupperinger, der giver en vis indikation af, hvor relevant produktet er for det individuelle segment. Og det gør det muligt at målrette din markedsføring mod de mest relevante kundepotentialer. Og fordi du kan fokusere på at imødekomme netop det segment, der sætter mest pris på det, du har at tilbyde, ja, så kan arbejdet med segmentering også ofte gøre din virksomhed mere profitabel.